det ser så sygt ud. Så lige lave en træk anker, og lige lave en håndbremsvælling. Vi laver bare en palettparkering, mand. Det ser så sygt nok ud. Det kan komme bare autofærd, tror du ikke det der, der kan, ikke? Jeg troede, det var sådan en lille babyfave. Se, man skulle trække sig over. Så fik vi jo lige pisket lidt op i bassinbunden. Kan vi ikke finde et sted, hvor vi skal smide op? Der er penge i. Den kom bare ret hurtigt ind, mand. Du tog den bare lige en par gange. Men det kunne være en farligt. Skal den nok sådan. Hvor er det ikke blevet brændt for hotdog? Er lige i tum.